10 bananer for 5 kroner. Sådan lyder ugens slagtilbud hos Netto i Fredericia, og det er noget, der har trukket kunderne til. Fra morgenstunden meldte som køer, der strakte sig helt ud over fortovskanten, og det medførte, at trafikken gik helt i stå i byens mest trafikerede lyskryds. Hjemmeværnet måtte tilkaldes, og flere kunder måtte gå skuffede hjem. Butikslederen har ikke selv ønsket at kommentere episoden til radioavisen, men udtaler igennem kasse 2, at der fra i morgen er 10 bananer for 2 kroner. Og til udlandet. I landsbyen Syderlygum ved den dansk-tyske grænse har flere indbyggere observeret, hvad der tilsyneladende er en vareulv. Så sent som søndag aften blev en grå ulvelignende skikkelse set bag en skraldespand ved byens grænsehandel, og flere vidner beretter om væselyde og lysende øjne i mørket. Skovfoden ved den nordslesvigske skovdistrikt udtaler, at det ikke er utænkeligt, at en almindelig ulv skulle have forvildet sig ind til landsbyen, og at man de følgende dage vil holde et vågent øje. Sognepræsten i Syderlygum har for en sikkerheds skyld indkaldt til krisemøde onsdag aften, hvor der vil blive udleveret træpæle, hvidløg og nervepiller til de skræmte borgere. Og vi bringer en efterlysning. En 5-årig kat er fredag aften forsvundet fra en ældre dame i Tønder. Katten, der er en blanding af racen norsk skovkat og grå perser, blev sidst set på ejerens bopæl fredag kl. 19, hvor den tilsyneladende blev skræmt af en elpisker. Landbetjenten ved Tønder politi udtaler, at det ikke kan udelukkes, at katten har krydset den dansk-tyske grænse, og derfor efterlyses katten nu også via Interpol. Ved oplysninger til sagen kan man kontakte landbetjenten ved Tønder politi. Og vejret. Meteorologerne lover udbredt regn og en del sol i de østvestlige egne, 5-23 grader, varmest lokal og svag vind fra skiftende retninger. Der er varsel om islag, og Vejdirektoratet henstiller til forsigtig kørsel på grund af risiko for udbredt aquaplaning.